Jeg hedder Frederikke, og jeg har været ansat hos ETA Tagmaterialer som marketingassistent i godt 2,5 år, snart 3 år. Jeg hedder Tobias, jeg er handelselev hos ETA Tagmaterialer, og jeg har været her siden 24. august 2020. Hej, jeg hedder Lars Pedersen. Jeg er Key Account Manager på ETA Tagmaterialer, og det har jeg været i 13 år. ETA er en arbejdsplads med gode kollegaer, et godt arbejdsmiljø, og det er en virksomhed, der gør alt for kunden. Vi har et rigtig godt sammentømret team, hvor vi konstant er i kontakt med hinanden og kan hjælpe hinanden, når vi møder udfordringer. Jeg kan mærke, at jeg udfylder en vigtig funktion på arbejdspladsen, når vi får løst en besværlig opgave tilfredsstillende, og når vi hjælper hinanden på tværs af opgaver og kompetencer. Som handelselev, så går meget arbejdspladsen meget op i, at jeg er forberedt på min skoleophold. Så sådan 2-3 uger, så sidder jeg måske med indkøb, når jeg skal til indkøbsvalgfag. Og så prøver jeg så vidt muligt at tage så meget praktisk teori med tilbage, og så prøver jeg at bruge det praktisk på arbejdspladsen. I min tid i ETA har den bedste oplevelse været, at jeg har været i en virksomhed, som hele tiden flytter sig, udvikler sig og hele tiden er helt fremme med på de nyeste ting.